Hej og velkommen til Svendborg Tech på Portusvej. Normalt så vil vi have samlet jer til sådan en informationsaften for at byde jer velkommen, inden I starter i skole her den 5. august. Det må vi ikke på grund af forsamlingsforbuddet, så nu tager vi jer lige en tur med rundt på skolen, og I kan se, hvor det er, I skal gå i skole. Kom med mig. Herinde sidder vores elevadministration, det er Pia Øgonne, som hjælper os med alting fra skemaer til AUB og alt det, vi andre ikke kan finde ud af. Skal vi hilse på Karin? Goddag, jeg hedder Karin Kjær, jeg er SPS-vejleder. Det er mig, der står for alt, hvis du har brug for studiestøtte, eller hvis du har brug for alt, hvad der har med hjælp at gøre. Altså, hvis du har nogle udfordringer, hvis du er ordblind. Hvis du har nogle kroniske rygsmerter, hvis du har ADHD og synes, det er svært at koncentrere dig, alt hvad du kan dokumentere, der har jeg mulighed for at søge noget hjælp. Så det er vigtigt, at du kontakter mig. For eksempel, hvis du er ordblind, er det rigtig, rigtig vigtigt, at jeg inden sommerferien ved, om du har brug for nogle hjælpemidler, f.eks. en IT-computer eller programmer, fordi det skal søges inden sommerferien. Så jo før du kontakter mig, jo bedre, og jo mere kan du være sikker på måske at have hjælpemidler sådan måske en måned inde i dit studieforløb efter sommerferien. Så ring til mig hurtigst muligt på nummer. Det kommer bagefter. Det kommer bagefter. Super. Tak skal I have. Jeg glæder mig til at se jer. Hej. Hej Karin. Jeg hedder Christian Sejersen, og jeg er uddannelsesleder for murer, maler, tømrer og snedker. Og det er mig, der tager imod jer den 5. august, når vi mødes her i kantinen. Men jeg skal lige hilse på kantinepersonalet. Så er der Annette. Hej. Vi vil gerne byde jer velkommen her til Svendborg Erhvervsskoles kantine, og vi vil sørge for, at I får noget dejlig mad hver dag. Alt er lavet fra bunden, næsten. Fordi hvis man er sulten, så kan man ikke lære noget. Så vi er her for jer. Christian, hvor er vi på vej hen? Vi er på vej over til tømmerne. Vi er på vej til tømmerne? Ja. Jeg sidder Søren og forbereder, at I skal komme. Ja, hej. Jeg er Søren, og jeg er faglig på tømmerdelen, og glæder mig helt vildt, til vi får en ordentlig flok nye tømmer her til 5. august. Så glæder jeg. Altid. Så er vi kommet til snedkerafdelingen. Lad os komme ind og sige hej. Så er vi hos GF2-holdet hos snedkerne. Og vi skal lige fra Morten og høre, hvad der er nu. Hej Morten. Jamen, faktisk så er jeg lige blevet færdig med at lime mit korpus sammen her, som jeg bagefter skal have sat på mit stem. Så mens jeg venter på det, så arbejder jeg simpelthen på små ekstra projekter. Så vi har været i gang på CNC-maskinen, hvor vi har lavet vores eget lille navneskilt. Og Morten, efter sommerferien? Ja. Der har du fået læreplads? Det har jeg nemlig, hos Kærbygård i Odense. Fantastisk, tillykke med det. Jo, tak. Det bliver spændende. Hej Ole. Ja, hej. Det er mig, I kommer til at møde, når I kommer her på GF2 efter sommerferien. Og vi er lige nu ved at lægge de sidste hånd på de aller sidste øvelser her på det afsluttende hold. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer. Så går vi over til malerne. Så er vi hos malerne, og vi skal lige ind og hilse på en faglærer derinde. Hej Helle. Hils på dine nye elever. Ja. Hej, jeg hedder Helle, og det er mig, I skal have den 5. august, når I kommer herover i maler. Vi ses. Tak for det, Helle. Vi skal videre til murerne. Der er teori over i pavillonerne. Vi kender lige hjemme.
Hej Jens. Hej. Hils på dine nye gastroelever. Pæn goddag. Vi glæder os til at se jer. Det er jo 5. august, og der bliver fuld knald på. I kommer til at lære at pudse og mure og lære, hvad er det, hvad er tegl for noget, og hvad er kalk for noget. Det bliver fantastisk. Kan I nyde sommeren, og jeg glæder mig rigtig meget til at lære at kende. Tak for det, Jens. Vi ses. Det gør vi. Så har vi været alle afdelingerne rundt. I får et brev med alle de praktiske informationer. Dog vil jeg lige huske på, at fra 1. august, så er SESG røgfri. Det betyder, at I ikke må ryge i skoletiden. Og så er der ikke andet at sige en god sommer, og vi ses på den anden side.